Her er et totrådets porttelefonianlæg. Som man kan se, her er det med 1, 2, 4, 8 eller 4 og 8 knapper, som man kan se her. De her er jo dejlige, for man skal ikke grave et kæmpe hul ud i væggen, når man står og skal sætte det op. Modsat vil jeg dog sige, at feltet her til navnet er lidt mere praktisk at have med at gøre. Der er jo ikke meget plads her til 8 personers navne, end sige deres ægtefæller. Det er næsten komplet umuligt. Men altså, den findes i den her form til 8 knapper, hvis man virkelig har noget, hvor der ikke er plads til. Den her udgave, den sættes ind i væggen ved hjælp af en dåse, den følger med. Og så fæstner man den her i top og bund. Og hvis den skal sidde udendørs direkte, så tager man selvfølgelig og sætter den her sådan en regnhætte på. Fælles for det hele, det er, at der er ingenting, der er særlig godt egnet til det danske klima, medmindre det er 100% produceret i Danmark. Derfor skal man huske så at sætte en gummipakning her bagpå, og vores varmelæmme, det kan I se til tilbehørslisten, sådan så den holder den fugtfri, når vi er de her 4 grader. Der er en termostat, der til at følge med. Montagemæssigt set, så har man fra portstationerne, der kan sættes op til 4 på, så der er altså plads til 4 døre nedenfor i kælderen dernede, eller stueplan, hvad nu man har. De er adresserbare, der sidder simpelthen dipsvitser på. De forbindes med 2 ledninger. Man kan selv vælge, hvordan man monterer dem. Broledning, mener jeg. Kører op, se her. Den er så forbundet vores strømseparator til vores strømforsyning 24 volt. Og derudover så går det så videre til vores etagesplitter, hvor man sætter, i det her tilfælde har jeg sat 2 monitorer på, fordi jeg bruger den her. Og de er så monteret på de første 2 herover. Til de næste 2 er på klemmen herover til højre, eller klemmerne. Og hvis man så skal videre til næste etage, så tager man så bare og tager udgangen her, lægger over på en ny etagesplitter, og så kan sætte 4 monitorer på det her. Det er ret simpelt, og det giver et godt billede. Lyden kan man altså diskutere. Det er jo bare en af dem. Og det kan man selvfølgelig vælge selv.